Hej med dig, mit navn det er som altid Niklas Bonai, og velkommen til endnu en ny video her på min kanal. Jeg har taget kasket på i dag, jeg aner egentlig ikke hvorfor, men den er på do, så det er jo okay. For en uges tid siden der bad jeg om at komme med tre ting, nemlig sommerdilemmaer, sommerspørgsmål og ikke mindst sommerudfordringer. Og det har I gjort, det gør nok ikke dem alle sammen, der har noget med sommer at gøre, men det er fint, vi klarer den. Og måden på, at jeg vil trække de her spørgsmål og dilemmaer og udfordringer og alt det her, det er simpelthen, at jeg har anskaffet mig sådan en lille fin fiskestang her. Og så har jeg den bare ned, lyt, og så har jeg den op igen, og så er der forhåbentlig noget mere på, end der var lige der. Så ja, skal vi ikke bare se at komme i gang, eller hvad? Husk nu lige at gå ned og trykke på den der åndssvage klokke der, fordi at, så er du altid opdateret om, når der er, jeg lægger nye videoer ud på min kanal. Og nu skal vi vist også i gang. Så, første spørgsmål. Hvad skal man gøre, når man tager solcreme på, men ikke kan nå sin ryg? Det er nemt. Du smører solcreme ud på jorden. Lad mig gøre det på stranden, fordi så får du sand på kroppen. Smør solcreme ud på jorden, og så ruller du det bare i, ligesom krisene gør. Og så skulle du være godt dækket ind, bogstaveligt talt. Hvorfor har du ikke lavet en Funny Haha Moments 3 her den 1. juli? Jo, nu skal I høre. Til jer, der ikke ved, hvad Funny Haha Moments er, så kan jeg fortælle, at det er en serie, som jeg har kørende her på kanalen, som det er, at jeg lægger en video op hvert halve år. Og det de simpelthen går ud på det her video er, at jeg tager det mest funny haha moment fra hver video, der er blevet lagt op i det halve år, og samler det til en stor video, jeg kalder funny haha moments. Og jeg har ikke fået lagt sådan en op her i juli, her den 1. juli, som det er, jeg ellers ville have gjort. Og grunden til det er simpelthen, at jeg ikke har uploadet så mange videoer i det her halve år, på grund af, at der har været alle de her problemer hister her. Så jeg er faktisk lidt i tvivl om jeg lige venter en måned til at uploade lidt flere videoer, og så måske lægger en op, der er lidt kort. Eller om jeg venter helt til december, og så bare lægger en kæmpe en op for hele året. Det synes jeg faktisk, I skal være med til at bestemme, for det er trods alt jer, der kigger på det. Så skriv hernede under, om I vil have den snart, eller om I vil vente til december og få en lang. Det er nemlig jer, der ender med at bestemme det, eller det er mig, men I får indflydelse. Tag så mange solbriller, som du kan på dit hoved. Okay. Ja. Det kan I forresten se, hvem der er, jeg ligner? Okay, lad mig lige hjælpe lidt. Du får et 10-tal af mig. Stadig nogen? Det er da Britt B, mand. Denne dejlige unge dame, som I ser her. Det er fordi, hun har tit mange sådan briller på. Og det havde jeg også nu, og så tænkte jeg, at okay, den næste. Ring til din bedste pigeven og sig, at du har følelser for hende. Fuck. Nu ringer jeg til min bedste pigeven, eller min bedste veninde, og så siger jeg det vel bare, som det er. Hey. Hey Niklas, hvad så? Det er, jeg ved godt, at det kommer til at lyde mærkeligt og alt muligt, men jeg har fået følelser for dig. Er det rigtigt? Oh my god, gør du ret? Jeg har det på præcis samme måde. Ej, er det rigtigt? Ja, jeg har altid drømt om den her dag, Niklas. Ej, du er simpelthen, nej. Altid drømt om den her dag, siger du. Okay, ja, men det har jeg da også. Jeg glæder mig simpelthen bare sådan til, at du skal møde mine forældre, og især min far. Oh my god! Er det ikke din far, der rocker? Jo, det er ham. Glæder du dig ikke helt vildt? Jo, selvfølgelig glæder mig da til at møde ham. Det bliver bare så godt. Jeg elsker dig, skat. Vi ses. Ja, vi ses. Hej, hej. Hej. Put lort i hovedet. Jeg har lige nu lort i mine hænder. Og jeg vil nu tage det i hovedet. Hey blokken! Ingen hate, no hate, no hate, no hate. Lav et diss track på broccoli. Okay. Jeg ved ikke lige, hvad der er med sommer at gøre, men jeg skal nok gøre det selvfølgelig. Man kan selvfølgelig godt spise broccoli om sommeren, så der er jo noget med sommer at gøre. Uanset om du brokker dig, eller om det er noget, du kan lide, så vil broccoli altid være 2 ud af 10, fordi den ikke er så til at lugte. Tjek, lyt nu børn, for det kan skræmme alle vidner fra Jehova fra din dør. Hey, det er fint nok, det kører bare. Det er så lidt på broccoli, det finder jeg helt klar. Klapper det helt bare ikke på broccoli. Lyt nu lige en gang, mens jeg spytter mit beat. Jeg prøver lidt på impro, men jeg er ikke Johnny G. Og der er en grund til, at broccoli ikke findes som te, for det smager so bad, men jeg klarer mig nok. Vil dog stadig hellere slikke på hende her sok. Jeg ved så godt nok ikke lige, hvem hende her er, men det finder jeg nok ud af, når jeg skal redigere. Yeah, dab.
Hvad kan du bedst lide ved sommeren? Kender I det der med, når man er på stranden, og så at man får sand ned i badebukserne, og så krasser det helt vildt over det hele? Det er jeg ret stor fan af. Hvad er det pinligste, du har gjort på en ferie? Det ved jeg godt. Det var en gang, hvor det var, at jeg var i Italien, må der have været, til en eller anden fake Elvis-koncert. Ja, I hørte rigtigt. En fake Elvis-koncert. Og så havde jeg lige været op og købe cola, og så går jeg mellem med publikumsrækkerne, og så snubler jeg og kommer til at spille der cola ud over et såkaldt hundkønsvæsen. Og det her hundkønsvæsen bliver ikke særlig imponeret eller ikke særlig glad for, at jeg ligesom spiller cola ud over hende. Så jeg får det her blik igen. Altså, jeg har aldrig nogensinde set et menneske, der har været så sur på mig, men som jeg stadig har så meget lyst til at grine af. Men herregud, det var bare gratis cola, tænker jeg. Lav en is, hvor tandpasta skal indgå. Og der har jeg jo snydt lidt, fordi det gør man jo, når man laver sådan noget her. Så i går, der lavede jeg jeg tog noget tandpasta og noget vand ned i sådan en her, som der man kan lægge i fryseren, og så skulle der meget gerne komme is ud af det. Jeg ved ikke, om man kan lave is ud af tandpasta, men let's look at it. Det ligner ikke is. Det ser ikke ud som om, at man... Ej. Nå, men så kan jeg prøve at drikke det i stedet for. Nu sjovler det også. Gud, det er totalt mislykkes der. Det værste var, at den føltes virkelig hård lige, da det var, jeg gik ud med den. Det er ret varmt herude, når man så har siddet her i et kvarter eller sådan noget og filmet, så er det selvfølgelig rent nok, så er isen nok ikke ligefrem særlig meget iset mere. Jo, det kan man godt sige. Så ribbeli rib rap, og puha, man må faktisk ikke drikke tandpasta, det er faktisk ret dumt. Jeg går lige ud og får det her af mig, og så er jeg tilbage igen lige efter en kort pause, hvor I kommer til at se et eller andet mærkeligt. Hej hej. Det blev virkelig en kort pause, var. Men jeg tænker, at vi bare kører videre med det næste spørgsmål. Kære Nickel, oh my god, det er fra Lennart. Hvilket er super nice, fordi at det var ham der tegnede mig engang. Lennart tegner. Gå ind og følg ham, hvis I ikke gør det endnu. Han er mega god til at tegne. Det kan kun blive godt det her, kan jeg mærke. Han har skrevet en lang en. Kære Niklas' sommerbrevkasse. Nu er solen ved at være meget vild og farlig. Men hvad gør man, hvis man gerne vil have sol i ansigtet, uden at risikere blege områder, hvor solbrillerne, hatten og skægget skygger? Det er jo faktisk nemt nok. Det du gør, det er, at du går ud i en eller anden butik. Jeg ved ikke lige, hvor man kan købe det, men så køber du en hat og et par solbriller, lavet fuldkommen af glas. Det skal bare være gennemsigtige. Og så gruer du simpelthen bare noget usynligt skæg, eller noget gennemsigtigt skæg, og så tror jeg stadigvæk, du får sol i ansigtet. Jeg håber, at jeg var til en hjælp. Og igen, gå lige ind og følg Lennart tegner, fordi han kan tegne, og han hedder Lennart. Hvad er det mest nederen om sommer? Myggestik. Eller bare myg generelt. Jamen seriøst, jeg kan komme hjem fra en ferie, og alle min familie, de er bare sluppet, og de har det bare mega fedt. Og så står jeg bare der og ligner bobleplast. Og det er ikke løgn, jeg kom en gang hjem, men jeg ved ikke, hvor mange myggestik, og det klør bare helt vildt, og så klør jeg det om natten, og så kommer der blod, og så kommer der ad, og så Mens de andre går og jubler og siger, ja, vi har en god ferie, vi skal på arbejde lige om lidt, så sidder jeg sådan her. Puha. Så rid mig. Fyld en vandpistol op med tis og skyd det på dig selv. Okay. Jeg har her en vandpistol, som jeg har fyldt op med tis. Det lyder som om, der er rigtig meget tis i. Det er der også. Jeg har brugt de sidste, 2-3 uger på bare at fylde alt min morgentis ned i den. I stedet for at gå ud på toilettet, så har jeg simpelthen bare tisset i den, når den ligger under min seng. Og nu er det jo så kommet til at jeg skal have det på mig. Så lad os lade det. Og jeg har ladet det ligge ude i solen, så det blev rigtig godt, og det lugter rigtig dejligt. Det smager faktisk ikke dårligt. Nu nej. Prøv lige. Ej, det er da ikke tis. Slap dig over af, mand. Det er bare vand. Prøv lige at høre, hvor klam tror jeg lige, at jeg tror, I nogensinde, jeg kunne finde på at drikke tis. Væk med det der. Det er så meget sidste år. Væk. I skal bare glemme alt om det der, okay? Prøv at være inde i fryseren i 5 minutter. Hvis du ikke har en fryser, så gå ind i dit køleskab i 10 minutter. Der løber vi jo lige ind i et lille bitte problem, fordi at jeg kan ikke være i hverken min fryser eller mit køleskab, på trods af at jeg er meget lille. Med mindre.
Yep, det virkede. Han for den har sommerdag. Psh, nej, vent. Jeg kan jo ikke bruge min arm. Jamen, så bare...